Velkommen til den her video. Den her video, hvor jeg vil prøve at have fokus på din præstation. Det kan være, at du skal ud og dyrke noget sport, skal op til en eksamen eller et eller andet, hvor du har brug for at være 100% i fokus. Have 100% forbindelse mellem hoved og krop. Den der følelse af, hvor man ved, at lige meget hvad der sker, så er man 100% klar til at give igen og stå imod. Og man har den følelse af bare at være helt perfekt rustet til det, der skal ske. Så det første, som du skal gøre, er at finde et sted, hvor du lige kan sidde og slappe af. Måske lægge dig ned. Den der følelse af, at man bare kan lige bruge de næste 10 minutter kvarter på at bare give sig hen. Lad sig guide af min stemme. Og få fundet den der følelse, som man har brug for. Så er det godt, at du prøver at forestille dig, at du lige kan tage et par dybe vejrtrækninger. Helt ned i bunden af maven. Og mens du gør det, så prøv at forestille dig et sted, hvor du føler tryg. Et sted, som du ved, at når du er der, så slapper du af, og alt er godt. Det er et sted, hvor man kan genkende duften og lyden og de der ting omkring en. Føler man sig tryg ved. Og når du har fundet et sted, så prøv at forestille dig, at du er lige der. Og lad dig glide med og lege med. Og mens du forestiller dig, at du er der, så er det måske ikke sådan helt giver mening. Men lad os nu sige, at der kom sådan en solstråle, lysstråle, hele vejen op fra solen af. Sådan en perfekt temperatur for dig. Med sådan en følelse af afslappethed, ro, kontrol, tryghed. Alle de der ting, den her lysstråle. Som sagt, så giver det slet ikke mening. Men den der lysstråle, den kommer hele vejen op fra solen, som sagt, og ned til dig. Og den her fornemmelse af, at den rammer dig sådan lige blidt, lige i panden. Og fornemmelsen af afslappethed, der bare lige rammer ind. Fordeler sig rundt i panden millimeter for millimeter. Trækker ned over øjnene. Og der føles øjenlågene bare lukker i og slapper af. Den afslappede følelse trækker ned over kinderne og næsen og munden og hagen. Nærmest som hele forhovedet bare sådan helt afslappet. Den der stråle, der bare trækker om i baghovedet og ud i ørerne og ned i nakken, ud i skuldrene. Og nu bare sidder og føler dig godt tilpas. Med masser af ro, afslappethed, tryghed, kontrol stadigvæk. Den der stråle, der bare trækker fra skuldrene og ned igennem overarmene, forbi albuerne, underarmene, helt ud i fingerspidserne. Fortsætter om fra nakken og ned over skulderbladene og ryggen, hen ned i lænden. Om foran fra halsen og brystet og skyller hele vejen fra brystet og ned igennem maven. Afslappethed, ro, velvære, kontrol, tryghed. Alle de ting, der er med til at få dig til at slappe af og have det godt. Den her lysstråler bare fortsætter ned forbi hofterne, lårene, knæene, lægmusklerne, helt ud i fødderne, helt ud i tåspidserne. Og sådan hele kroppen nu allerede er nærmest indhyllet i den der afslappethed. Hvis man kan se sig selv lidt opfra, lidt udefra, så man bare kunne se, at man sidder eller ligger der og bare slapper af. Har det godt. Føler sig tryg. Den her følelse af, at hver en celle, hver en fiber, hver en muskel, hver en nerve i hele kroppen bare slapper af og giver slip. Lad os forestille os, at der kommer flere af de der lysstråler
De der lysstråler kommer hele vejen op fra solen og ned gennem universet. Lige nøjagtigt ned til dig. Har den der ting med, som du godt ved skal til, for at du falder ned og slapper fuldstændig af. Så hvis du er klar på den næste solstråle, så kommer den på tallet 8. Den der lige rammer lige midt i panden. Bare fordeler sig rundt i hele kroppen. Skyller hele vejen ned til tåspidserne. 7. Den følelse af, at du bare giver slip. Lad det glide med. 6. Afslappethed. Ro. Kontrol. Tryghed. Velvære. 5. 4. Den der følelse af, at hver en celle, hver en fiber, hver en muskel bare slapper af. 3. Og næste solstråle kommer, det kommer lige med 50 gange så meget mere afslappethed som de forrige. Giv dig lige det sidste. 2. Så er du bare lige ved næste tal, er lige nøjagtigt der, hvor du skal være, for at kunne lade dig guide af min stemme, og bare kan få styr på den her præstation. Og det næste tal, tallet 1. Perfekt. Så er det godt, at du forestiller dig. Forestil dig, at du står foran sådan et møbel af en slags, hvor der er en skuffe i den ene side og den anden side. Og lige i midten der er der sådan et spejl. Lige nu der er der ikke noget i spejlet, det er bare sådan et lysspejl. Men i de to skuffer, der er der en masse, vi skal have kigget på. Fordi den ene, der er masser af plads. Der er plads til at putte nogle ting ned i. Alle de skuffer, som du ved, alle de ting, som du ved, du lader ned i den skuffe, alle de ting, som du ved, du ikke har brug for, når du skal ud og præstere. Det kan være tanker om ting, der du skal, eller der er sket. Det kan være nogle træls følelser. Alt muligt. Lige hvad der giver mening for dig. De ting, du ved, du har brug for at give slip på. Både de bevidste, men også de ubevidste. Dem kan du proppe ned i den skuffe her. Bare alle de ting. Hvor den der følelse af, at man bare lige kan åbne skuffen. Og så alle de ting, man føler, de tanker, man tænker, som man har brug for at give slip på, for at komme ud og skal præstere. De vil bare ryge ned i den skuffe. Så vil du få fornemmelsen af, at den bliver tom indvendig. Fordi du vil kunne scanne dig selv. Du vil vide akkurat, hvor de der ting, du ved, du har brug for at give slip på, de er henne. Så får den her følelse af, at du bare scanner dig selv og bare tapper de der ting ud af kroppen og ned i skuffen. Og når alt er ude, så lukker vi skuffen. Men alle de ting, alle de der ting, du lige har slået af med, alle de steder, som er blevet tømt, dem skal vi have fyldt op igen. Og der har vi den anden skuffe. For ned i den skuffe, der ligger der alle de der tanker, alle de følelser, alle de situationer, som du har været ude i, når du har præsteret godt. Alle de sejre, alt det, der hører med, det ligger nede i den skuffe. Så når man åbner den skuffe, så man automatisk får den der fantastiske følelse. Automatisk begynder at bygge sig op ind i kroppen af en. Udfylde de der steder, som man har tømt over i den anden skuffe. Udfylde den med følelsen af uovervindelighed, styrke, sejre. Tænk de der tanker, som man ved er gode for en. Se de der situationer, hvor man har vundet, hvor man har nået sit mål, hvor man har præsteret helt i top. Så hvis du er klar, så forestil dig det her møbel. Forestil dig, at du lige kan tage ud i den ene skuffe, og så bare åbne den.
vi på 3, på 2, på 1. Bare åbne den. Få fornemmelsen af, at du bare kan fylde den fuldstændig op. Alle de der ting, som du bevidst ved, du ikke har brug for, når du skal ind og præstere. Tanker, følelser, handlinger. Ned med dem, væk med dem. Scan kroppen. Få alle tingene ud. Og så bare ned i skuffen. Så de er væk. En gang for alle. Så du er klar til at komme ind og præstere. Perfekt. Bare scan hele kroppen. Tag både de bevidste, men også de ubevidste ting med ned. Og få den her følelse, at du bare bliver helt tom. Både i hovedet, men også i kroppen. Og jo mere du putter ned i, jo mere plads bliver der til de gode ting om et øjeblik. Så sørg for, at du lige får de sidste ting ud nu. Lige præcis. Så er du klar til at lukke skuffen. Det gør du på 3, på 2, på 1. Bare luk skuffen. Fantastisk. Nu har du givet slip på alle de der ting, som du ikke har brug for. En gang for alle. Og nu skal du føles op med den der styrke. Den der følelse af uovervindelighed. Så du tæller lige fra 3 til 1. Og på tal 1, der åbner du bare skuffen. Og så de her følelser, minder, succeser, de vil bare strømme ud af den skuffe her, bare automatisk suse ind i din krop og give dig følelsen af sejr. Det gør vi på 3, på 2, på 1. Åbne skuffen. Så får fornemmelsen. Se de der ting. Få følelsen af de gange, hvor du har præsteret. Og du har præsteret perfekt. Alle de der minder. Alle de gange, hvor du ved, at du har gjort det rigtige. Hvor du har haft den her følelse af, at alt spillet. Hoved, krop, en enhed. Den der følelse af, hvordan man er bare i harmoni med sig selv. Man tænker kun positivt. Man er spændt. Man glæder sig, for man ved, man er klar. Man ved, man skal ud og præstere, man har gjort det før. Og med den her følelse, de her styrker, man bare rykker ud af den skuffe her, der vil man gøre det igen. Og så får du for alle tingene med. Få dem plantet, få fyldt de der ting ud, som du tømte før, af de dårlige ting. Bare få alle steder ind i kroppen fyldt ud med den her gode følelse. Den her følelse af styrke og overvindelighed. Perfekt. Nu er du ved at være fyldt. Nu er du ved at være klar. Som øjeblik tæller lige fra 3 til 1. Og på tal 1, der lukker du bare skuffen igen. Og så vil du bare have den der følelse i kroppen. Den der rustende fornemmelse. Den der gode følelse af spændthed. Og troen på, at tingene, de lykkedes. Og vi lukker lige skuffen. På 3, på 2, på 1. Perfekt. Bare mærk efter. Mærk, hvor godt det føles i hele kroppen. Den der afslappethed. Den der følelse af, jeg er klar. Nu kan de komme med lige, hvad de vil. Jeg er bare klar. Og jeg stopper ikke for noget. Den der fornemmelse af, at det hele bare spiller. Det hele er en fantastisk harmoni. Kroppen er et kæmpe våben. Både til at beskytte sig selv, men også til at komme ud over stepperne. Perfekt. Nu er det godt, at du forestiller dig, at imellem de her 2 skuffer, der var det her spejl. Om jeg så tæller lige fra 3 til 1. Og tal 1. Så vil du kunne se dig selv ind i spejlet. Du vil kunne se den her fantastiske udgave af dig selv. Den her vinder, som du er. Den her person, som lige har fået alle de her følelser i kroppen, fået den her styrke, den her følelse af overvindelighed.
Den der følelse af med en gang for alle bare er klar. Det billede vil du se, når du kigger ind i spejlet. Du vil se den allerbedste udgave af dig selv. Bare være klar. Du vil kunne se de der nye styrker, du lige har fået ind i dig, de der nye nuancer. Du vil kunne se det. Du vil kunne smile til dig selv og sige, nemlig, jeg er klar. Vi gør det på 3, på 2, på 1. Og se dig selv. Se dig selv som den der fantastiske person. Den der bedste udgave af dig selv, der bare står og shiner på den måde der. Den der person, som du ved, at når man er den, som er klar, så er man 100% klar. Så kan du lige fryse billedet af dig selv. Proppe det ind i underbevidstheden. Lad det blive til et minde, som man altid lige kan rykke frem og fokusere på. Så man igen ved, at man er klar. Perfekt. Perfekt. Om et øjeblik, så tæller lige fra 1 til 8. På tal 8, der du slå øjnene op. Vær fuldt til stede og vide præcis, hvad der er foregået. Og du vil bare have en fantastisk følelse i kroppen. Du vil være klar. Du vil være klar til det, du skulle være klar til. Fordi den udgave af dig, som du lige har set og lige har skabt, det er den bedste udgave. Og når man har den følelse, det billede, så vinder man. Så er man en vinder. Så hvis du klarer det første tal, så det første tal er tallet 1. Bare få den her følelse af, at alt er faldet i hak. Virker fuldstændig optimalt igen. Ligesom så tandhjulet, hvor det bare lige klik, og så kører det bare ud af. 2. Få den der følelse af, det bare kører rundt i kroppen. Som en stor enhed. Den der følelse af, alt bare er i balance. Hoved og krop. 3. Den der følelse, at man bare lige ser sig selv i den udgave, så ved man, at man er den bedste udgave af sig selv. 4. Du begynder at få den der følelse i kroppen, at du begynder at blive frisk. 5. Den der følelse af, at blodet begynder at strømme op ned fra fødderne, op igennem benene, op igennem knæene, lårene, hofterne, maven, ryggen, skuldrene, nakken, ud i armene, op i halsen, op i hovedet. 6. Den der følelse af at være en celle og fiber og nerve i muskel i hele kroppen bare begynder at vågne op igen og bare føles i balance og føles rart. 7. Så er du bare lige ved næste tal er fuldt til stede igen, og pulsen og åndedrættet er fuldstændig normaliseret, og du er bare klar til at komme videre, fordi du ved, at du er den bedste udgave af dig selv. Så slår du bare øjnene op og vær klar på tallet 8.